God eftermiddag alle sammen, og velkommen til. Tak fordi I har valgt at deltage og bruge den her fine solskinsdag og måske jeres frokost på at høre lidt om os og hvad det er, vi kan hjælpe med. Om et øjeblik så deler jeg lige ordet videre til min kollega Lars. Lige praktisk omkring det her. Vi har jo sat en halv time af, og det plejer vi at holde meget præcist. Så det satser vi selvfølgelig også på, at vi gør den her gang. Hvis der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål undervejs, så smid dem endelig gerne ind i chatten. Lars skal ikke se dem, men det kan jeg, så jeg skal nok sørge for, at jeg lige stopper Lars' ordstrøm indimellem og få stillet spørgsmål, der kommer. Præsentationen den bliver selvfølgelig sendt ud til jer efterfølgende, og det er også muligt at kunne tilgå optagelsen inde på den her Livestorm-platform, også hvis I skal dele den med nogle af jeres kollegaer eventuelt. Godt. Som sagt, de næste 29 minutter bliver det nu, der kører vi på og spørger endelig løs. Og så ellers, Lars, værsgo herfra. Tak, John. Jamen, vi skal nok overholde tiden, så vi skynder os i gang med det samme. Jeg vil lige springe til en hurtig agenda. Vi vil ganske kort fortælle, hvem er Data & More, hvad er det for en udfordring, vi taler om med det her ustrukturerede data, og hvad er ustruktureret data. Jeg vil give et hurtigt overblik over løsningen, og så vil jeg egentlig gå ud af de her slides for at gå ind i selve værktøjet. Det plejer at være lidt sjovere for jer at se, så vi giver en demo, hvordan ser værktøjet ud, og det bliver primært fra brugersiden. Så det vil sige, at vi dykker ikke meget ned i de tekniske hjørner, og vi dykker ikke meget ned i de juridiske hjørner. Vi berører det bare. Så har vi et tilbud til sidst til jer, der gider bruge sådan en halv time her en onsdag formiddag om en gratis POC. Så vi laver en POC, hvor I på ganske få møder kan se løsningen på jeres egen data. Og til sidst har vi selvfølgelig et overblik over, hvad koster det med sådan en slettet løsning her. Så vi springer ud i det. Det vi gør i Data & More, vi hjælper virksomheder med at slette det data, der er blevet ulovligt at beholde, som følger af GDPR. Løsningen, vi er 100% danskejet, og vi havde den første løsning klar for 7 år siden, i slutningen af 2016. I dag der monitorerer vi mere end 2 milliarder datasæt for mere end 120.000 slutbrugere, og vi har forskellige ISO-certificeringer, som der er godt at have, når man arbejder med sådan en løsning her. Udfordringen vi taler om, når vi snakker ustruktureret data, hvis vi starter over ved det blå over i højre side af jeres skærm, så er det e-mails, det er både mail og vedhæftninger, kalenderaftaler, der hvor I har jeres filer, uanset om det er på SharePoint eller OneDrive eller fællesdrev, det kan være et godt gammeldags fildrev, som mange stadig har data liggende på. Mails, det er typisk Microsoft-kilder, der er rigtig mange i Danmark, der har vi Exchange eller Outlook, og de forskellige versioner, uanset om det ligger på on-prem eller Exchange Online, som mange har i dag. Det vi også kender som Office 365. Det vil sige, hvis I sidder med et IT eller compliance ansvar, eller kombination, så er det rigtig svært at vide, hvad har medarbejderne liggende på de her kilder. Hvad ligger på det fællesdrev? Hvad ligger der i de her e-mails? Måske har I nogle slettepolitikker. Måske har I nogle forskellige processer. Lad os bare tage en simpel ting som omkring CV'er og ansættelsesprocedurer. Der har I nogle processer for måske et system til at håndtere det. System til at håndtere jeres lønsedler. Proces for sygemeldinger osv. Men overholder medarbejderne det? Eller får man lige sendt det her CV til en kollega, når lige 5 minutter inden samtalen skal foregå. Selvom hele processen har kørt fint inde i HR-systemet, jamen så går det tit og ofte galt, fordi der lige er en eller anden situation, der opstår. Så der mangler ansvarsplacering og brug og glem adfærd. Vi sender det lige videre, og så er det glemt. Og det er det, vi arbejder med i den her løsning. Det juridiske, jeg lovede, vi ikke skulle bruge alt for meget tid på det, det er også egentlig hurtigt sprunget over. I Danmark, der har vi implementeret GDPR ved at sige, du må godt have noget sensitivt, du skal bare have et formål med det. Så den pjece, I ser i baggrunden, det er faktisk fra Datatilsynet. Det, der står der, det er, man må have det, hvis man har et formål,
når formålet ikke længere er nødvendigt, så skal de som udgangspunkt slettes. Og det er også vores erfaring, det er, at de fleste formål, som vi har, det kan være det CV, jeg brugte før som eksempel, at jamen, vi har et formål, fordi vi er i gang med den her proces. På et tidspunkt, da den her proces den er slut, og så bør vi ikke have det liggende længere. Eller en sygemelding. Hvis jeg er afdelingschef, og jeg har en medarbejder, der er syg, så er det fint nok at vide, vedkommende var syg i juni måned, men til næste år, der bør jeg måske have det i en aggregeret form, og ikke i en e-mail. Og slet ikke med navnet på sygdommen, men det er faktisk også nok bare, at der står syg. Og man skal faktisk kunne dokumentere det her, at man har et... der står ikke i systemet, men der står passende tekniske og organisatoriske foranstaltninger. Så det er ikke nok bare at have en politik. Man skal også sikre sig, at man beviser, at man overholder den her politik. Det var de ord, jeg havde omkring det juridiske. Så hvordan gør vi så? Vi kalder det at få styr på gammel arv og gæld, og sørge for, at det ikke sander til igen. Jeg vil egentlig starte med slutresultatet, og så sige, at det vigtige i sådan en løsning her, det er faktisk at involvere medarbejderne. Det er rigtig svært, for ikke at sige umuligt, i forhold til vores erfaring, at være et projektteam, som sletter på baggrund af en masse data, man får ind. Så vi skal involvere dem, der sidder med data selv, som er jeres IT-brugere. De vil få en personlig rapport, som jeg nok skal gå ind i lige om lidt, og der har den fremfundet, hvad for noget den tror, der er i brud med vores compliance-regler. Og det vil jeg komme nærmere ind på, hvordan vi gør, og hvilke aktionsmuligheder man har for at slette eller beholde de her ting, som den har fundet. Så det er lidt nemmere at vise det over i demoen om lidt. Inden vi gør det, hvad er det så, den finder? Jamen, vi kalder det dokumentklasser, så det er ikke kun enkeltord, men en kombination af ord, som siger, at det her, det gætter jeg på, er et pas, eller et kørekort, eller et kreditkort, eller en opholdstilladelse, lønseddel. Ja, basalt set, for at sige det kort og opsummeret, så de sidste 7 års erfaring på, hvad vores kunder og datatilsynet egentlig har defineret som værende kan være sensitivt. I får, som John fortalte, præsentationen bagefter, og så kan I selv se, så der er ingen grund til, at jeg sidder og lister det hele op. Og vi kan det på forskellige sprog. Skulle I have afdelinger fra andre lande, så har vi mange europæiske sprog med på det her. Dansk, tysk, engelsk, de nordiske sprog er nogle af de store, hvor vi har masser af erfaring. Men fransk, spansk har vi også. Nu vil jeg lige prøve at tage jer igennem, hvad er egentlig flowet, når man sætter sådan en løsning i gang. Sammen med jeres IT, så sætter vi scanneren til de kilder, som er relevante. Det kunne være Office 365, det kunne være SharePoint, OneDrive, Exchange Online, måske noget fildrev. Og så vil den stå og scanne og lave alle de her processer automatisk. Når den er færdig med det, så vil hver enkelt medarbejder få et link til deres oprydningsrapport, altså en mail med et link. Det er et personligt link, og linket er autentikeret op imod Office 365, så det vil sige, at man skal være logget ind på den browser på sin Microsoft. Så hvis mailen kommer til en forkert medarbejder, så vil man ikke kunne se det data, der ligger i rapporten. Det man skal som medarbejder, det er, at man skal slette basalt set. Det er den korte besked, tryk på skraldespanden og få slettet det meste. Man har også nogle muligheder, som jeg lige vil vise ind i demoen, for at sætte behold. Vi kalder det dispensation. Eller skulle vi have skudt ved siden af, så fortæl os det. Og lige præcis den sidste, jeg nævner her, det er vores nøgle til succes i forhold til præcision på klassificering. Det er, at vi hver dag får ind for alle vores brugere, ca. 120.000 brugere, hvis der er at den er skudt ved siden af på, lad os sige, et CV. Det kunne være, at det var en jobannonce eller jobansøgning i stedet for et CV. Eller jobannonce. Den er ikke lige så følsom som et CV, og der fandt vi ud af ordlyden, send din ansøgning til, så fortæller den, at det her det er ikke et CV, det er en jobannonce.
Der er en masse fratrækninger, vi bruger for at hæve den her præcision på for eksempel CPR-nummer er et godt eksempel. Jamen det kan være fakturenummer, løbenummer, artikelnummer, en masse forskellige telefonnummer. Hvis der står det foran et 10-cifret tal, så vil det i det her tilfælde ikke være et CPR-nummer. Selvom tallet i virkeligheden faktisk i den løberække nummer også vil være et CPR-nummer i forhold til CPR-registret. Og så er der så et oprydningsflow, som vi bliver enige om sammen med jer, hvor medarbejderen markerer, og det der ikke bliver markeret som beholdt, det vil blive slettet. Og det var det med undtagelser, hvor vi siger, jamen vi undtager typisk en række ting. Det kan være, at I har nogle folder, hvor der er nogle juridiske aktive sager, som vi aldrig skal slette i, eller et godt eksempel er også bogføringsmappen, hvor vi har kvitteringer og fakturer. Der er ingen grund til at slette noget af det, hvis vi skal bruge det i bogleddet til vores regnskabsmateriale. Det kan være udvalgte medarbejdere, der er langtidssyge, hvor vi siger, af selv samme årsag eller på barsel, så skal vi ikke slette i Marias data lige nu, fordi hun er på barsel. Jeg vil prøve at gå ind og vise sådan en rapport nu. Så nu skal vi forestille os, at vi er medarbejdere i jeres organisation, og vi får sådan en e-mail. Der vil typisk være en kort vejledning til, hvad det er, vi gør. Og så vil jeg lige prøve at skifte over til sådan en demo. Og rapporten kunne se sådan her ud. Når den kommer hos jer, så vil det typisk blive en URL, som bliver bygget ind i jeres infrastruktur. Det er super nemt at gøre, så den kommer fra jer selv. Det vil være med jeres logo her. Hvis jeg lige gennemgår rapporten, så er et datasæt hernede for eksempel, så vil det være en dato for det. Der vil være et navn på det, så hvis det er en e-mail, så vil det være mail-overskriften. Hvis det er en fil, så vil det være filnavnet. Der er nogle hjælpemærker, som alderen på dokumentet, hvad for en klassificering det er, i det her tilfælde et rekrutteringsdokument hernede, CPR-nummer heroppe og straffeattest, sygemelding, hvad det kan være. Om det er en PDF i det her tilfælde, eller JPEG, eller Word, eller Excel. Hvad for en kilde den ligger på. Og der er egentlig en sti ind til kilden, og man kan kopiere stien her. Ofte er vores erfaring, at hvis det skal være et nemt user interface, som vi plejer at få ros for, det her er, så det håber jeg også, I synes, så gider man ikke at switche imellem flere user interfaces. Så derfor kan man trykke på plusset her, og så har man mulighed for egentlig at se en hurtig scanning, forsiden, og lidt tekst, hvad den har scannet ind, i forhold til, hvad det her dokument er. Jeg kan lynhurtigt se, jeg kan også se i overskriften, at der stod CV, så det var egentlig ret nemt, men det ligner et CV her. Og hvis det er mine data, så vil jeg nok kunne huske den proces fra den pågældende proces, og jeg vil vide, om jeg skal bruge det eller ej. Og så er det min opgave at egentlig trykke på slet-knappen her, så jeg kan få slettet så meget som muligt. Eller på de 3 prikker, der er ude i højre hjørne her, der kan jeg så vælge en af de andre ting, hvis nu jeg vil fortælle den, at det her det er altså noget, jeg skal beholde. Så lad os nu antage, at jeg beholder nogle forskellige dokumenter. Så vil vi jo bruge den information. Hvis jeg lige refresher her, så har jeg altså en folder med alle beholdknapperne. Og hvis vi nu antager, at jeg kan se, at I sidder for mange forskellige organisationer, men lad os bare sige, at I er en mellemstor organisation på 400 ansatte, og de bare har valgt 10 hver at beholde. Så vil vi i projektteamet have 4.000 dispensationer, som vi kan kigge ind i. Nu er der kun 4 her. Men der kan vi kigge ind og blive klogere på, hvad er det folk beholder. Hvad for nogle kilder beholder de det i? Hvad for nogle ting er det her, som de beholder? Og så vil vi kunne finpudse vores politikker på baggrund af det. Fordi der er nogle af de ting, de beholder, eller nok mange af de ting, de beholder, hvor det giver rigtig fin mening. Det kunne være tilbage til eksemplet med bogføringsmateriale. Vi havde glemt at fratrække det, eller vi havde en folder med aktive sager, hvor det kunne være
det for medarbejderjura eller et eller andet, hvor vi siger, her, der skal vi altså ikke slette den her. Og så bruger vi det til lige at tage et statusmøde en gang i kvartalet til at finpudse motoren på det. Og fuldstændig samme princip, hvis vi havde valgt fejlklassificeret i stedet for at beholde, så er det over i klassificeringen og ikke politikken, vi lige skal ændre og optimere på det. Så hver gang medarbejderen giver et input til systemet, så bliver systemet klogere hele tiden. Og de versioner, I vil få, det vil være nogen, som 120.000 brugere har været igennem i forskellige år og fortalt, hvis der er en fejlklassificering på det. Jeg prøver lige at lave en genstart på det her. Ja, i mellemtiden, Lars, der er lige kommet et par spørgsmål. Ja. For eksempel det første her. Hvad hvis filen eller dokumentet ligger flere steder? Ja, super som godt. Som det jo ofte gør. Ja, rigtig godt spørgsmål. Den første regel, svar til det er, at det ligger naturligt flere steder, og det vil fremgå som flere datasæt. Og årsagen til, at vi har valgt det er, at det kan sagtens være compliant hos en person, men non-compliant hos en anden person. Altså en person kan have et formål med at arbejde med det her CV, hvor den anden han var bare med til samtalen, han kører ikke processen, og så vil vedkommende ikke have et formål med at have det, for bare tage en simpel case. Nu har jeg trykket plusset igen på et tilfældigt datasæt, og så vil jeg så også kunne se duplicates, som hører til som svar til det spørgsmål. Og det vil sige, er det flere steder i de datasæt, vi har scannet, eventuelt er det delt med nogen, så kan vi få et overblik i projektteamet over det, når vi går ind i et datasæt. Så jeg håber, det giver svar på spørgsmålet. Var der et mere? Ja, der var nemlig, og det kan du måske faktisk vise derinde i samme sted, det er det her med fælles postkasser, altså det, som vi jo normalt siger, sådan en info eller en kontakt eller en support snabelag derudaf. Hvordan vi laver den også. Ja, det er netop de eksempler, du giver, John, og vi har det også typisk på, hvis man har SharePoint eller fildrev, der har vi typisk de fleste SharePoint eller fildrev, de har sådan en træstruktur, som tit og ofte er afdelingsbaseret. Du har en IT-mappe, du har en kundeservice-mappe og så videre. Og der skal vi ind og finde det, vi kalder en kustode. Vi kan se et felt over i højre side, hvor vi egentlig har en kustode på det her datasæt. Og den del af løsningen, når vi implementerer det, er, at vi kigger på, hvad for noget, vi kalder det root data, altså data, der ikke har en personlig ejer. Og så går vi ind og skal sætte personlig ejer på det. Så hvem er ansvarlig for invoice, snabelag, og hvem er ansvarlig for kundeservice, eller info, eller reception osv. Det er vi vant til at gøre på de indledende møder. Tak, Lars. Selv tak. Og i øvrigt, så kan det lige bringe mig over i vores support-side, som vi lige kunne sende et link til. Og der er faktisk lige kommet en her, Lars. Undskyld, jeg lige afbryder dig, hvis du kan gå tilbage. Ja. Hvis man åbner, nu læser jeg op for spørgsmålet her, når man åbner et emne i rapporten, markeres det så, hvad der er gjort? Altså at det er kommet med, for eksempel hvis der er et CPR-nummer, markeres det så, når man klikker på plusset og åbner emnet. Så du tager den øverste, Lars, tror jeg, det øverste eksempel i rapporten, den viser, som jeg lige husker det. Ja. Og du scroller lidt ned, der highlighter den nemlig. Jeg tror, det er det spørgsmålet går på, hvis jeg har forstået det ret, eller så må du lige skrive det igen. Vi har også ude i højre side her, den har fundet i det her tilfælde 81 CPR-nummer, så der er rigtig mange. Der er rigtig mange. Og vi har en highlight på nogle af tingene, men den virker i nogle tilfælde. Og grunden til, at den ikke virker i alle tilfælde, det er, fordi nogle gange er det et ord. Det er det tit ofte med CPR-nummer. Men i andre tilfælde, der er det en kombination af en lang række ord, der gør, at det her det er et pas, eller det her det er et kørekort, det her det er en blanket. Det kan også være i en kommune og bruger nogle blanketter til, hvis man skal ansøge om et handicapskilt. Nu tager jeg bare et eller andet. Og lige præcis den blanket skal vi finde, og så er det jo ikke et ord derinde, der lige gør det. Men så vil det fremgå, nu har vi et eller andet her, og så vil det fremgå, hvad er det, som gør, at det her er non-compliant. Præcis. Ja, tak Lars. Tilbage til det her med custodian mapping. Vi har vores support side, den kan jeg lige tage med det samme.
til IT-teknikerne, så vil der stå, hvordan vi forbinder til cloud-data eller on-premise-data, som for eksempel et fildrev, eller hvad er det, vi gør i et onboarding-møde, når vi er IT, legal, hvordan er compliance på det her, og sikkerhed på det, den organisatoriske udrulling, hvis I sidder i projektteamet, jamen, og der har vi, som vi talte om før, custodian mapping. Hvad er det, vi gør der? Så hvis jeg bare lige klikker ind for at uddybe svaret fra før, så er det, er der en kustode, enten på, nu så vi det på dokumentniveau, men vi kan typisk gøre det på mappeniveau også. Og sige, den folder, der hedder salgsmappen, den er Lars ansvarlig for. Og så inde i salgsmappen, selvom jeg har fået sådan en kustode, så kunne det godt være, at det her var Johns dokument, og så kunne jeg egentlig bare give det her til John. Han er kustode på det. Så de medarbejdere hos jer, der er kustoder, de vil lige få sådan et ekstra, de vil blive en form for superbruger på den her løsning. Og de rapporter, de får som den her rapport, som er kustode-rapporter, den kommer separat. Så man ligesom ved, det her det er mit personlige data, og det her det er fordi jeg er kustode eller afdelingsleder. Det er mig, der håndterer kundeservicefolderen. I øvrigt, for lige at færdiggøre den her, så har vi en projektplan, og vi har et Customer Success Team, som hjælper jer i gang, og vi har udviklet en projektplan, hvor vi ligesom ved, hvad skal vi på kick-off-mødet. Hvad skal vi på den første workshop? Det er for eksempel der, vi kigger på de fællesmapper, der er, og det data, der ikke ejer på. Så super godt spørgsmål. Der er en, der ved, hvad det handler om, når man arbejder med sådan noget her. Jeps. Jeg går lige tilbage til rapporten her. Noget af det, som gør det nemt at håndtere det her, det er, at vi behøver, eller typisk vil det være rigtig mange datasæt, man får, hvis man har været ansat i jeres organisation i lidt mere end et år eller to. Ofte kan der sagtens sidde folk med 10 år, så kan man sagtens have 800 eller 1200 non-compliant dokumenter. Så kriteriet for at have mest er ofte, hvem har været der længst tid. Sagt med andre ord, der er ikke nogen af os, der sletter. I hvert fald ikke sletter nok i forhold til det, der kommer ind hver dag. Så der er rigtig mange compliance-folk, der synes, det er super spændende at se, hvem har meget beskidt vasketøj blandt data. Men det er super nemt, fordi det er dem, der har været der flest år. Når man har meget, så har vi nogle filtre, som gør det lidt nemmere at kigge på. Nu har jeg på vores demo-server, jeg er på i dag, der har vi 147 datasæt, men det kunne i princippet være 0 bag i. Og så vil jeg kunne gå ind, og så vil jeg kunne kigge på de her 30 pas. Og det kunne i princippet være 300 pas, hvis man har været det lidt længere. Og så kan det godt være at sige, på et pas, det har vi en proces for, der sletter jeg alle sammen, og så kan jeg multiselekte, og så kan jeg bare slette de pas, der er hernede. Eller jeg kan se, nu er de alle sammen under et år, fordi det er demodata, men jeg kunne gå ind og sige, at jeg vil gerne have de pas, der er over 3 år gamle, hvis der lå nogen der. Og så kan jeg klikke dem. Eller jeg vil gerne have de pas, der ligger på vores OneDrive, eller jeg vil gerne ned lige præcis den OneDrive-folder, der hedder KBB, det er Christians folder. Der er 9 pas der, og dem vil jeg gerne håndtere på en eller anden måde, enten slette, eller det kan også være, at vi skulle gemme de 9, lige fordi Christian han sidder og arbejder med det til daglig. Så på den måde kan man på kryds og tværs af de her 3 filtre, dokumentklasser, kilder og alder, og det kan jo customiseres. Så hvis I nu har data 10-15 år gamle, så kunne man sagtens lave en, der hedder 10-15 år heroppe. Og så er det ret nemt at komme igennem data på den måde. Og så kan man arbejde heroppe med de filtre, man har sat på noget af det data. I vil også kunne se et felt her, der hedder analyse, som jeg lige klikker på. Og der vil vi i projektteamet først have et overblik over teknikken, typisk her, hvor meget data har vi tilsluttet, hvor meget er ulovligt, altså, hvad monitorerer vi,
Og hvis den er i gang med at profilere, nu har den profileret stort set det hele, men den er stadig i gang med en lille smule. Hvor meget er det profileret af persondata? Ud af det persondata, hvor meget vurderes ulovligt. Det kan være, der er nogle politikker omkring noget alder og så videre, som gør, at det ikke vurderes ulovligt endnu, eller det har fået et mærke, som den her dispensation, som gør, at det ikke fremgår som ulovligt. Hvor mange mailkonti har vi tilsluttet, og hvad for nogle kilder har vi tilsluttet? Jeg behøver ikke at gennemgå dem alle sammen, tænker jeg, hvis jeg lige skal overholde tiden. Men denne her omkring alder, det er non-compliant data, vi vurderer, vi har. Hvorfor der er en data spike her, kalder vi det. Men så typisk vil der være et tidspunkt, I overgik fra Exchange 2016 til Exchange Online, og tog en backup af det hele, og så har I fint fået nogle processer ind siden, men I har simpelthen glemt den backup, der lå på et eller andet drev. Eller Exchange Archive, kan der ligge nogle ting, og så kan vi komme ned i de hjørner. Hvis man analyserer nogle af de sager, der har været, så er det typisk sådan nogle ting, et glemt system, eller et eller andet over i hjørnet, som Datatilsynet kan være gode til at lede efter. Vi kan også se, hvad er det for nogle ting. Er det ikke pas? Er det sygemeldinger? Rekrutteringsdokumenter? Og hvem har meget hos os? Hvad har vi notificeret? Og den sjove, det er, når vi har den her slettet, så vi kan se, at den aggregerede mængde går nedad. Det er den, der er sjov at aflevere til ledelsen, eller for det sags skyld til Datatilsynet, hvis man skulle nå dertil. Lige kort, Lars, eller lige hurtigt en tilføjelse til det her dashboard, vi kigger på her. Herinde har man jo også mulighed for at lave det på specifikke AD-grupper. Det vil sige, der kan være et dashboard, hvor det kun gælder for salgsafdelingen, eller for bogholderiet, eller for HR for eksempel. Nu var det ikke et spørgsmål, der var kommet, men det kommer tit efterfølgende. Så man har mulighed for at modificere det her dashboard lidt og lave noget rettighedsstyring, og også til hvem har adgang til at kunne se hvad. Det er en god en lille tilføjelse. Det var egentlig bare lige det, Lars. Undskyld, det var lige for at få det med, inden tiden render her. Det er helt super. Tak skal du have. Jeg vil lige gå tilbage til præsentationen her, og så vil jeg egentlig nå frem til det tilbud, som jeg lovede i starten. Vi kalder det proof of concept, men det er egentlig meget let proof of concept, fordi det er bare for at vise, hvor let det er at komme i gang med produktet. Vælge op til 25 Exchange Online mails ud. Gerne nogen, der har været mange år hos jer. 10 er også nok, men et sted mellem 10 og 25. Og så sætter vi noget infrastruktur op. Det er et møde, der varer 20-30 minutter. Står og scanner de her 25 mails igennem. Tager et møde et par uger senere, hvor vi kigger på i projektgruppen, som typisk er 2-3 stykker for jer. Hvad har vi fundet? Hvordan ser det ud hos jer? De ting, jeg viste før i demoen i virkeligheden, hvor det bare er jeres data. Det er lidt sjovere at kigge på de her klassificeringer, når det er virkeligheden. Der er nogle få tilretninger, vi viser, hvor nemt det er at finpudse, hvis der skulle være nogle ting i jeres datasæt. Og så sender vi egentlig oprydningsrapporten ud, hvis det er typisk noget, man kan vælge, om vi skal involvere de testede mails, eller om vi forbliver i projektgruppen. Vi anbefaler at involvere dem, fordi så har det den fordel, at I kan få noget feedback fra medarbejderne, hvor nemt var det at bruge. Og så har vi typisk et evalueringsmøde. Det var egentlig det, hvis I skal overholde de 30 minutter og lige nå, om der er spørgsmål til sidst, andet end vi også sender et link ud til vores prisliste. Vi har en åben prisliste, hvor at vi egentlig kan gå ind på hjemmesiden og se, hvad koster det. Så hvis I eksempelvis er 160 medarbejdere og siger, at vi skal have alle vores Office 365 kilder, jamen så vil det koste 6.000 kroner om måneden. Og det inkluderer hosting, så I får en compliance server, hvor indekset ligger på, og har en fuld monitorering og overblik over jeres data. Så med mindre... Undskyld, Lars, der er lige et sidste spørgsmål her til installation. Altså det her med, når det er on-prem for eksempel, om det kan være en lokal installation, eller hvordan det lige fungerer. Jeg ved ikke, om du lige kort kan formulere det. Jo, det kan jeg sagtens. Vi kan godt lave on-prem installationer. Vi anbefaler et møde, hvor vi taler om fordele og ulemper. Vi har rigtig høj sikkerhed og den her ISO-certificering på vores hostede løsning, hvor I får jeres egen server, og det ligger i Tyskland.
og der er en masse sikkerhed på, fordi det er bare et indeks, der ligger der. Og hvis der kommer fremmede ting udefra, eller hvis den mister strømmen, for at give et eksempel, jamen så sletter den sig selv. Fordi det er ikke kritisk data, men det er følsom data, vi skal passe på. Det er ikke kritisk, fordi det er ikke jeres originale data. Det værste, der kan ske, det er, at vi skal scanne den forfra. Hvis I insisterer, eller hvis det er fordelagtigt, hensigtsmæssigt hedder det, at lave det on-prem, så kan vi sagtens det. Vi har store finansielle organisationer, forsvaret, andre, vi har en politimyndighed, hvor det giver mening at lave det on-prem, hvis I har rigtig, rigtig høj sikkerhed bag det. Blandt andet NIS 2 har nogle krav til det, hvis det er sådan noget, I er underlagt. Og så kan vi sagtens lave on-prem. Det link, vi kunne sende med, det er, at vi i denne her supportcenter, som jeg viste, der vil være lidt ekstra beskrivelser af on-prem data, hvordan vi får fat i det, hvad er vores security framework på det. Jeg håber, det svarede på spørgsmål. Det gjorde også lige. Det gjorde det. Det er meget fint, Lars. I er velkommen til selvfølgelig at stille direkte spørgsmål til mig, og I får både mig og Johns data, når vi lige sender ud til jer bagefter. Så vil jeg bare fra min side sige tusind tak for jeres tid. Yes, mange tak for I gad at bruge en halv time med os. Så er det tilbage til frokosten, eller det gode vejr, eller den skiller stadig. Og vi får sendt materialet ud. I kan som sagt også se optagelsen her. Den ligger, jeg kan ikke huske hvor lang tid. Jeg tror i hvert fald, den ligger en måned inde på Livestorm-platformen her, hvor I også kan se det nu. Og ellers så, som Lars siger, ræk endelig ud, hvis I har nogle spørgsmål. Godt. Tak herfra, og god dag. Tak for den gang. God dag.